selve isen er utrolig dejlig, og jeg synes, at det er spændende, at karamelsmagen er trukket med ind i isen. Og det er en ret brændt karamel, ja, som giver en god balance. Det her får man smagen af hård nougat og en masse dejlige hasselnødstykker. Jeg synes faktisk, den smager rigtig godt. Den her is, den viser os, at man ikke har været bange for ligesom at smage sin is ordentligt til her. Man har ikke været bange for at lade karamellen lige tage dertil, hvor det smager rigtigt af karamel. Men jeg synes klart, det er smag og konsistens, der vinder over i Lundgaard. Konsistensen er god. Den er cremet, men den er tæt, og den er virkelig god. Og så er jeg vild med, at de tør at give den fuld gas med den brændte karamelsmag, og at isen har så meget smag. Jeg smager, der er en dejlig legeret is her, med smag af både æggeblommer og fløde. Og så en dejlig brændt karamelsmag. Lækre stykker af hasselnødder, så det vil være en is her med glæde vil spise igen. Så den sidste kategori, som også er vores allernyeste kategori, det er isen. Og der er vinderen Lundgaard Ismejeri med Lundgaard Nougat-is. Det er det samme, Ika. Ja. Det er mega. Ja. Og is. Ja. Som vi lige har talt om, så. Men nu opsummerer jeg alligevel. Og tillykke til Lundgaard Ismejeri med en virkelig dejlig is, som for mig var en kæmpe fornøjelse at spise. Det var en is med en rigtig god konsistens, og det er tit der, det går galt. Som tør enten, at det bliver for luftigt, eller det bliver for krystalliseret, eller at det skiller i munden. Og helt klart konsistensen, den var virkelig, virkelig god. Men også på smagen vinder den, fordi at den er modig, og der er fuld drøn på smagen. Der er brændt karamel, som giver nogle dejlige bitre noter, og der er sødmen fra de karamelliserede nødder. Og fra isen selvfølgelig, så den er dejligt afbalanceret smagsmæssigt. Virkelig dejlig is. Jeg ved ikke, hvor man kan købe den hen, men jeg håber, at man kan få den i et supermarked et eller andet sted. Fordi det er en dejlig is.